Dag alle sammen. Det er Sally, jeg glemmer, hvad jeg hedder. Nå, højre, eller tæt på højre, eller, ja. Men nu kan I se, nu kan I se, at verden vil snart gå under, så det er noget hjemme. Men vi har lige bedt ham her om, han skulle lige direkte ind i os, så vi falder ned her. Mm. Og han er helt okay med det. Og jeg hader mit liv. Ah, hold kæft. Ja, men I kan i hvert fald se. Ah, kamera, mand. Ah! Ja, men I kan se lige om lidt, at der er verdens undergang. Ja, der er kaos og noget. Ja. Her kan I se de der to ting. Altså, der er en abe, og så er der en mand. Ja, de to mænd, I vil blive drillet af dem her. Hvad sker der? Sig mig, hvad sker der? Ah! Hvad sker der? Vi er fri! Vi er frie! Ingen kan slå os! Ingen som helst kan slå os! Det er så lige verdens undergang, Marker. La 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 bekerning la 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 la. Ej, jeg gider godt ud af min ben, mand. Au! Au! Hvad sker der lige med min krop? Au! Au! Ja, gider du så godt at kigge på mig, mand? La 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 la. Det er dejligt hus, jeg har i dag. Altid mit liv er dejligt. Intet nogensinde kan få mit liv til at være... Hvad sker der? Sig mig, hvad sker der? Hallo? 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 Sig mig, hallo, hvad er det? Ej. The Big Bang! Hosa! Nå, men I kan i hvert fald se, nu er det tid til Big Bangs begyndelse igen. Ja, hvad i himlen? Jeg kan flyve Big Bang! Du har ikke noget jet på. Der er I, nu er tyndekraft igen. Der er ikke noget tyndekraft. Loven, jeg kan flyve. Ingen tyndekraft, jubi. Tyndekraft. Nå, men jeg kommer til at se lige om lidt. Vi skal bare lige se. Jeg kan flyve, jeg kan flyve. Jeg er en sexet helikopter, sexet helikopter. Jeg kan flyve, jeg kan flyve. Nå, men I kan se herovre, at den her hej, at har lige spist Dobbys hænder. Og nu er den lige ved at kaste op i sit Dobbys hænder. Ja, det er lige der, her hejen. Det. Fuck dig! Nu går jeg bare hjem til min mor. Så er vi nok, kommer nok ikke til at se mere til dem. Nå, i hvert fald tilbage til mig. Se jer, Anna, vi var baby. Han lovede, at han ville slås ned, fordi vi er så gode venner. Jeg hader dig. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Ikke noget. Hvad gør jeg, fordi hvis jeg sagde, at jeg skulle dø, du skal dø. Hvad sagde du? Du skal dø. Hvad sagde du? Du skal dø. Hvad mener du med det? Skal du ned nu? Jeg ved ikke. Skal du ned nu? Ja. Så kører jeg. Men ham her fyr, men her er jeg ikke så... Jeg vil...
Hey du, jeg tager det ikke helt. Du gør det bare. Okay. Eller, nej, jeg gider det! Hvad satan? Nå, men lad os håbe imens. Hvad er det, der sker? Jeg kan flyve. Lige ned i pigen, mand. Godt, der ikke sker noget andet forfærdeligt med hende igen. Ej! Godt, der ikke sker noget andet. Slå mig ind. Sig mig, hvad satan sker der i dag? Godt, godt. Sker noget tredje skidt i dag. Ej, satan! Godt, der ikke går noget mere skidt. Ja. Så vi får en ny en næste gang. Men der bliver ikke noget næste gang. Hvad går der? Big Bang lærer i skolen. Faktisk lige det, så I kan se mit ansigt. Så sådan I ved det, så Big Bang opstod på grund af the Big Bang of the real world of the life, and you're not. Det var det, jeg kunne. Nå, men vi ses næste gang, eller måske næste gang. Jeg håber, hvis ikke, at det er det verdens undergang igen. Nå, men Big Bang starter sikkert forfra. Åh, nej, jeg tænker på en dårlig idé. Nå, men hej, vi ses næste gang.